frispark. Det er gul. Jeg vil ikke se det der igen. Jeg vil simpelthen ikke se det. Vi opfører os ordentligt her. Godt være det til fire, men vi opfører os ordentligt. Gult. Slap nu ikke, Torben. Yes! Det er godt! Kom så! Og så kæft, Jens! Ja! Vent, stop! I skal længere tilbage. Muren skal længere tilbage. Kom, skal længere tilbage. Kom nu! Kom nu, I bliver der! Kom nu! Far, ikke kom hjem endnu? Han arbejder sent. Ja. Jeg banker på så sent. Vi har ikke mere meldt til i morgen, og så så jeg lyset på tænden hos dig, så... Så... Vent lige her. Ja, hvis du får skoldkopper eller diarré, så er det ikke min skyld. Ja, det gjorde du, men målet var desværre ulovligt. Kom, sådan er livet, vi spiller videre. Ja, du der kraftede med sammen, Tom, du gør. Hør nu her, Jimmy. Lige nu, så står du og flæber som lille tøs. Så enten så spiller du, eller så går du ud på bænken. Tak for kampen. Fuck, man! Hvad laver du? Ikke skubbe til en dag. Dig. Ja, det kunne man vel vente. Nå, jeg sidder og hygger. Ja,
Værsgo. Torben, det der i dag... Hvad? Det var sgu ikke godt. Nej, det var det fuldstændig ret i. Det er dejligt, at du i det mindste selv ved... Jimmy, han spiller, som om han har fået sine nosser bundet sammen med sejlgarn. Han skal smides ud af klubben, han er en forpult idiot. Har du... nogensinde overvejet at ligesom... skrue ned for dit ambitionsniveau? Jeg er den eneste, der holder den her klub væk fra CSA. Jeg er den eneste, der har fodbold bare en lille smule alvorligt. Snakker du om, at jeg skal skrue ned for mit ambitionsniveau? Hvad med, om I hævede jeres? Vi har talt om, og det er ikke bare på grund af i dag, det er på baggrund af den seneste periodes hændelser. Ja, er det måske bedst, at vi får en anden dommer til at stå for klubbens kampe? Løsen nu lidt op. Ellers bliver vi nødt til at gå ned og aflevere dit klubtøj. Det er der vel ingen, der er interesseret i, vel? Jeg har det. Miniputter. Du kan dømme miniputter. Så løser vi det hele. Kompromiser passer ikke til mig som menneske. Ingenting! Videre! Straffespark! Ej, må du simpelthen holde op! Hold kæft, en lorte idiot, dommer. Jamen, hvor fanden var der ikke straffet hende gemten der? Men du skulle have straffet. Det var solklart. Overhovedet ikke bold, men du bliver lige taklet. Bang! Til at træffe. Læg besked.
kunne tænke dig sådan en slåsses? Mm. Oh. Så trykker vi her. Oh. Der er altså. Tak. Vil du også have en rød en? Ja, tak. Jeg skal lige prøve at smage. Føj for satan! Det er bare tage. Hvad hedder de? Æg. Hvad er det her? Hvad hedder de her? Hvad er det? Sådan. Sådan, ja. Må vi gerne tage alt det her? Ja, det er Jens Jørgen, der giver. Så det skal du ikke tænke på. Han er en lortidiot. Hvad har du i sækken? Nå, bare mine håb og drømme, jeg skal aflevere til Jens Jørgen. Hvorfor skal han have dem? Det ved jeg heller ikke, om man skal. Det er mit dommertøj. Skal du ikke være dommer mere? Nej, jeg gider ikke mere. Men Jørgen, han kommer også i går aften og tigger og plæder, men jeg ikke vil fortsætte med, at jeg vil hellere stå på tom. Har du nogensinde været dommer i Champions League? Nej. Jeg har i hvert fald været tættere på Champions League, end Jørgen nogensinde har været på Serie 2. Jeg var faktisk lige ved at komme til at spille i første division, det hed den engang. Men så... ja, skete der det, at jeg... ja, det var det. Hvad med dig? Din fodboldkarriere, hvordan går det? Jeg får aldrig straffespark, det gør Christiane hele tiden. Ja, men jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Hvorfor? Jeg vil godt hjælpe dig med det. Men etisk, det er det fandme ikke. Og nu! Nej. Du skal jo mene det, Niko. Må jeg kalde dig Niko? Vi prøver igen, Niko. Kom så! Og nu! Sig mig, ser du aldrig fjernsyn? Har du aldrig set de der små portugisiske bøsser, der falder og lader som om, de skal dø? De tror fandme, de er med i en opera. Det er dem, du skal lære af. De er professionelle. Så prøv. Mig? Ja, hvis du er så god. Nej, jeg falder ikke. Det lægger ikke til mig som menneske. Ikke siden den pikansjos til Svendsen. Gør det nu. Så se ordentligt efter. For satan da også! Satan i lort i helvede! Oh. Er du okay? Ah. Der kan du se, det er sådan, du skal gøre det. Ikke? Er du altid alene? Ja. Ja, nej. Jeg har jo klubben og Jens Jørgen, og det er super. Har du ikke en familie? Jeg har en søn, Pelle. Hvor er han henne? Det var dog en fandens masse spørgsmål, du har. Nej, du. Okay. Nå.
Prøv at se ham nieren der, han bliver gående. Torben. Ja, undskyld, jeg forstyrrer. Må jeg komme ind? Altså, hvis du kommer for at sige undskyld for det, der skete forleden, så skal du ikke tænke på det. Nej. Det handler ikke om det. Hvad kan jeg gøre for dig, Tom? Har du børn, Jimmy? Jeg har Nikoline. På 8. Jeg har selv en, der hedder Pelle. Og da han var på Nikolines alder, der var han også en rigtig dejlig ung. Du minder faktisk om mig selv, da jeg var på din alder. Og Pelle løb rundt i haven og spillede fodbold. Jeg har ikke hørt fra ham i mere end 15 år efterhånden. Jens Jørgen og Henning, det var mine bedste venner. De kom helt op i første division. Henning røg faktisk til udlandet. Men jeg kan ikke rigtig følge med. Pelle kunne mærke det. Han kunne mærke det. Ja, det kan de jo sådan nogle størrelser. De ved det hele. Jeg har et spørgsmål til dig, Jimmy. Ved du, hvor din datter er? Hvis du ved noget, så siger du den nu. Nu tager du det bare helt roligt, jeg sætter dig ned. Hvor er hun? Du skulle have hentet hende. Vi har prøvet at kontakte dig hele dagen, men vi kunne ikke fatte dig. Hvorfor? Fordi du har selv været ude at drikke øl på et eller andet hus. Lukker mig et værtshus. Fortæl mig, hvor hun er. Jeg skal vide det! Du fatter ikke en skid. Du har verdens dejligste lille pige, der bare har brug for sin far, der tager sig af hende og elsker hende. Men nej, det kan du ikke finde ud af, for det eneste, du har forstand på, det er sprut. Du er en kæmpe egoist. Stop!
forbi der. Sådan. Kan man se, hvor stærke arme du har fået? Sådan. Lad os se. Det er så flot, det der knæ. Det er dejligt at se. Sådan. Godt. Prøv at tage bolden igen. Hey, det er flot, det der. Det er rigtigt. Kom igen. Prøv en gang til. Og så prøv at skille det mod mig. Prøv at komme med en ren bræst. En ren bræst. Nej, en ren bræst. For fanden. Det der var sgu da ikke en ren bræst. Jeg troede, du ville på første hold. Du kommer ikke på første hold på den måde, jeg ved. Hvordan kommer man på første hold? Jeg træner hele tiden. Og træner du hele tiden? Ja. Hvor mange gange træner du i går? Fanden, hvad er det for noget? Kan du ikke engang ramme målet? Jeg tror, klokker du kunne nå på et andet hold, så bliver det sgu da ikke til noget som helst. Det er sgu da ikke en ene side, det her. Det er ordentligt brystbakke. Vi får et ordentligt brystbakke, og en gang skyld. Bare det, lille møgunge. Kom så, Niko! Kom for satan! Oppe! Og så hold dog kæft! Hold da jeres kæft, der var straffe! Nej. Paragraf 12 i spilleloven, utilladelig spillemåde!